left to right, and each new number you get to, you insert it on your left side, which is now sorted where it should be. So we start with 31, or actually I equals 1, so we skip 31. We get to 41, we look at the one behind and we see that they're already sorted, so we're done. Same for 59. When we get to 26, we look backwards, we see that it is less than this one, see that it is less than this one, and it is less than this one. When we get to 41, we just switch it once, because we keep swapping as long as the previous one is larger than the one we're currently on. So we don't swap 41 and 41. 58, we also just swap once, and then we're done. So this is a very simple sorting algorithm, but which is it comes up sometimes, so it's good to know. And then we would like to modify the pseudocode for insertion sort so that the input is sorted in the other order. So here we go from I equals 1 to n minus 1, and then while the one where our current number is larger than the previous one, we swap them. So to change this, we can simply put a less than here. Oh, not so clear. Yep, we're gonna put a less than here instead. Then it will be sorted in the other direction. Then we would like to analyze the average case running time of linear search. So as you know, linear search is the searching algorithm where you want to, let's say you're given this array and you want to find 37. Then you just look at the first one, the next one, the next one, the next one, like that, until you find the one that you're looking for. This is a very simple searching algorithm, but it is often how we think about searching because it's, very straightforward. And the average case, let me just read the average case running time of linear search. So let's say we're looking for 3, then we will find it immediately. But let's say we're looking for 49, then it will take n time, so the length of the array. So on average, since we don't know anything about the input, we can expect to have to look at n½ elements. So we're going to say that the average running time is n². The worst case is n, because that's how far it can at most look through the array. Is that clear to everyone? Feel free to write in the chat or just interrupt me if you have any questions. Great. Isn't it half? Sorry, isn't it half of n squared? Because where's order of n squared? Sorry, say it again. Why is it n half and not n squared half? For the linear search? Yeah. Because you have one array which has length n, and you look from the beginning of it until the end of it, and it has length n. So you're going to look at most n different numbers. So therefore, it has length n, and you get a running time of O of n. Okay. And then your average running time is going to be n². Okay. How do you get? I'm sorry, I have a question. The best case scenario would actually be for only one check, right? So wouldn't the average be 1 plus n divided by 2? Yes, you can argue that depending on the length and how things divide and all that. Yeah, I mean, you're right. But when we look at arrays, in some database of length billions, then it doesn't really matter if it's 500 million or 500 million plus 1. But yeah, you're right. There sometimes are some constant factors that we choose to just ignore because it makes it a little bit simpler not to have to say if it's an even length than this, if it's an odd length than this. But yeah, you're right. Great. The execution of merge sort, we're going to do it over here. And I would say merge sort is a little bit more difficult to understand. Let me just see if I got the correct. Yep. So what we do is we split our input into 2, and then we sort those recursively, and then we merge those.
So here we're going to split it into these 4 and these 4. And then we're going to sort those recursively. So now we're doing the same thing over here. Now we're doing the same thing over here. This means that we're going to split it into these and these. And then we're going to sort those recursively. So we're going to split it into this one and this one. Now that they are single element arrays, we just return them and then we merge those. So merging 3 and 41 is pretty easy. It's all så du i stedet starter på dit sidste indeks, og så går ned til 1. Jo, fordi så det vil så du vil gøre. Så det vil så sige her, så vil du så stadig også skulle huske, at du skal ændre j til at være plus plus, eller altså vi skal lægge 1 til j her, og at hvis den her test condition skal være, at j selvfølgelig er mindre end n minus 1. Så jo, man vil også i forhold til 1, 2 også kunne løse den på at ligesom sortere den anden vej rundt. Det er lidt større ændring end bare at bare ændre den her. Yes, sorry. Nu går jeg tilbage til opgave 1.3. Og du har spurgt. Det er selvfølgelig, ja. Nå, så I siger, hvis det er, vi antager, at det er, at man, det her tal, vi er videre efter, er i vektoren. Så i princippet, altså selv hvis det bare det ikke havde været i, altså det var lidt smart, og man ved den sorterede liste, vi kigger på, det behøvede det selvfølgelig ikke at være. Men så kan du selvfølgelig stoppe efter, at du har fundet ud af, at den så ikke er der. Fordi der ved du, jamen, ligesom hvis det var, at mit element lå herinde imellem de her to, og jeg ser det her, jamen, så er jeg ligesom færdig. Men jo, så okay, selvfølgelig under antagelsen er, at den er her. Så er det. Så, hvad er det igen? Så altså, hvis du har et vilkårligt array, okay, selvfølgelig under den antagelse er, at det er her, så har vi en halve. Yes. Jeg vil fortsætte videre. Så hvis det er, at den ikke er der, jamen, så igen, så hvad er sandsynligheden, så kommer du har du sådan en hovedpine med, og nej, præcis, fordi hvad er så sandsynligheden for, at den er der? Hvis vi skal tage højde for den, så får du så det problem i, jamen, der er nej, nå, jeg tænker, vi kan umiddelbart gå videre. Nej, det skriver hvad? At men igen, så har du lavet den antagelse, at den kun er der halvdelen af gangene. I forhold, ja, præcis. Så jeg håber, det giver det mere mening nu. At altså selvfølgelig kan vi ikke, hvis vi prøver at tage sandsynligheden for, at det er den værdi, vi har i arrayet. Altså vi ved ikke, altså vi har ikke noget interval på vores tal. Så i princippet kunne arrayet alle sammen være negative. Og selvom vi leverer efter et positivt tal, og så er der 0, og det vi kan være. Så under antagelsen er her. Så har vi en halv element. Skal vi undersøge en halv element. Yes. Nå, jeg vil fortsætte videre til en 4 må så være nu. Som viser, hvordan mergesort kører. Og det vi starter med, det er det her array. Og så finder vi midten af arrayet, her med m. Og så tager vi at finde ud af venstre side. Her. På den her del array. Og igen, så når vi så ned i den her, kald finder midten af den her. Tager venstre side af den. Her finder vi også midten af den. Nu har jeg været lidt hurtig, og så både taget venstre og højre side. Fordi når vi når herned, så er vi færdige. Og
Jeg håber, I kan se det her, der står her, for lige nu kan jeg ikke se det. Der står noget i gang med at se, om de gennemgår jo svarene. Og nu er vi så færdige helt her i bunden. Og det vil så sige, nu skal vi tage de her to underarray sammen. Det vil sige 3 og 41. Men det er jo selvfølgelig bare 3 og 41. Yes. Nu har vi så taget den venstre side af arrayet. Hvad siger du? Det vil sige, nu skal vi over og tage højre side af arrayet. Når vi gennemgår, er det så på sidste uges øvelser, eller den her uges? Nej, så de gennemgår for den her uges øvelser, så gennemgår de 1-3 nu, og så sorterer dem. Og så senere gennemgår de 1 til 26 og 52, så de er lige på plads. 4-6. Og nu skal vi så merge dem sammen. Okay, er de kommet med det? Så får vi 26 op, så 41, sidst 52. Ved 1-3, men du kan så er vi her igen, og vi har sorteret i venstre side. Så skal vi til at sortere højre side. Jeg lavede meget af etteren og sådan noget i går. Vi får det her anden halvdel af rel. Så splitter vi den op igen bag midten. Det er og så beregner vi så. Så splitter vi igen. Og så er vi så færdige med splitter. Så bliver vi til at møde sammen. For hvad de har tænkt sig at gøre. Så kommer vi op her igen. Så tager vi den anden halvdel. Så er der sådan nogle mødelinks nede også. Den sammen. Ja, lige så er jeg inde på den der. Og så skal vi til at møde sammen igen. Forholdsvis 9, 38, 49 og 57. Til sidst, nu har vi så både sortere højre og venstre side, så skal vi møde dem sammen, og der får vi så 3, 9, 26, Hører du dem på engelsk? 38, 9, 41, 49, på dansk. 52 og 57. Men det er fordi, at den på engelsk, der synes jeg, han bare sådan fløj igennem det, hvor jeg var sådan lidt ikke rigtig fik de detaljer, jeg gerne ville have. Så synes jeg, Olav, der spørger, om man behøver i princippet at køre rekursivt, hvis det er, der er sådan lidt det array, del array, man nu kigger på, faktisk allerede er sorteret. Altså, i princippet nej, men det er vel så, hvis du så skulle tjekke hver eneste gang, du så lavede det her rekursivt kald, om dit array var sorteret, så får du et overhead, som måske ikke kan betale sig. Det vil tage lineær tid i den størrelse af dit array, for ligesom at teste, hvorvidt det er sorteret eller ej. Selvfølgelig, det vil ikke have, fordi du tilføjer noget lineær tids arbejde på dit step, så tror jeg, at selve køretiden burde ikke ændre sig, den generelle køretid, så hvis vi tjekker, om vores ARI er sorteret, inden vi kalder merge sort. Her for eksempel. Så er der noget ekstra lineær tids arbejde. I princippet kunne vi godt gøre det, men jeg er ikke sikker på, at man vil få nogen mærkbare gevinst ud af det. Fordi igen, du vil så starte med at tjekke, om hele det her array var sorteret endnu splittet. Og så igen her vil du så tjekke, om det var sorteret endnu splittet, og så her vil du så kunne undgå de her to. Men jeg er ikke sikker på, igen, du vil få nogen mærkbare gevinst ved det. Men altså fint tanke. Så, jeg tror, jeg fortsætter videre til en som handler om, at vi skal lave en recurrence relation. Og det vi gør, jamen det er, vi udtrykker, så tanken er, at det vi tager og siger, jamen for at sortere et array, jamen så tager vi så først og sorterer rekursivt hele arrayet bortset fra, hvis det er sidste element, og så indsætter vi, sorterer hele arrayet bortset fra det sidste element, og så indsætter vi så det sidste element. Yes. Og sådan bliver vi så ved, det vil så sige, at vi så kan vi så sortere hele arrayet bortset fra det de to sidste elementer, og så indsætter vi så det andet sidste element, og så sætter vi så det. Yes. Okay. Så tanken er, når der er en recurrence relation, så tager vi sådan og kigger på, jamen, hvor meget tid tager det så, hvis vi er på et eller andet specifikt step i vores algoritme. Og jamen, når vi skal sortere rekursivt, jamen det må jo så tage tiden for at sortere hele arrayet, bortset fra den plads, vi nu har taget af. Men så skal vi også huske oveni at få indsat det sidste element, vi sådan ikke har sorteret med. Og det, som vi også har set før, det kan tage op til lineær tid. Så det vil sige, der ender vi med at få det her end-led på. Så det vis, så er det til base case, så tager det bare konstant til sidst. Yes. Hvad betyder det så egentlig for, når vi skal ligesom til at summere over det? Så til starten, der har vi så, jamen, til anden, det er jo så bare den her herovre fra.
Så kan vi så beregne, jamen hvad sker der så, hvis vi tager og folder TN minus 1 ud? Der får vi så TN minus 2 plus TN minus 1, og så plus CNN, som vi så kom her fra før. Og så kan vi selvfølgelig fortsætte. Og så hvis vi så kigger ned, når vi kommer ned til det kogte lag, se herned, jamen så får vi selvfølgelig T minus K. Det vil sige, nu har vi kørt K gange ned. Og så skal vi får vi så lagt, nu har jeg så lige byttet rundt på det her, så vi får vi selvfølgelig CRN, så CRN minus 1, og så hele vejen, og så ned til CN minus K plus 1. Fordi vi er trods alt 1 bagefter her, så ligesom vi kan kun ned til, så er det så T minus N minus 3, så har vi kun C gange N minus 2 her. Yes. Men, hvad kan vi så bruge det til? Så, TN minus K, og så har vi så, i stedet for, det her det er jo en eller anden lang sum, og det er så, nu har jeg bare rykket den her konstant C udenfor, for den ligger på alle led. Og jamen, så summerer vi jo, vi starter fra 0, fordi vi kan se, her trækker vi 0 fra, og vi går så, det sidste led vi trækker fra, det er K plus 1. Men, hvor mange lag har vi så egentlig? Hvor mange gange kan vi køre den her rekursion, før der vi ned til basecasen? Og i og med, at vi kun hiver et enkelt element af fra vores n-lange array, jamen, så kan vi køre, har vi n minus 1 lag. Fordi vi ligesom hæver, inden der vi når ned til bunden. Hvorfor K plus 1? Altså egentlig, det gør ikke en stor forskel, men så her. Så grunden til, at det er K plus 1, det er, at nu har jeg skrevet n minus K her. Det vil så sige, hvis nu for det her lag, der vil K være 3. Men det betyder, at vi har ikke noget sted, hvor der vi skriver Cn minus 3 her. Vi har kun det største, vi trækker fra, det er 2, så det vil sige, at vi må have K plus 1. Ikke at det gør det store det hele forskel egentlig, men da det kommer til stykket, men det kan lige prøve at kigge på det her. Så det vi så kommer til nu, det er vi så, hvad betyder det her så? Når vi så indsætter det, jamen så får vi selvfølgelig n minus 1, og så indsætter vi så her, jamen hvis vi i stedet for K så har n minus 1, hvis vi lægger 1 til, så får vi n. Oppe står stadig for i fra. Så som resten her. Hvad betyder det? Jamen der har vi så vores T1, som var vores base case. Og så har vi bare lige tilladt mig at rykke lidt rundt på det her. Fordi om vi tager og starter med at trække 0 fra n, og så trækker ligesom mere fra n. Det vil så sige, til sidst vi går ned. Vi kan også bare tage den anden vej rundt, og så sige, at vi tager, det er effektivt, det gør, så tager vi tæller fra ligesom n plus n minus 1 plus n minus 2. Vi kan også bare tælle den anden vej, så vi tæller op, så det bliver 0 plus 1 plus 2 plus 3 plus 4 plus 5 op til n. Det er fuldstændig det samme. Ikke at det gør den store forskel, men det kan måske hjælpe til at genkende den her sum. Den har jeg set før. Fordi det er faktisk bare summen af alle naturlige tal op til n. Og igen, selvfølgelig er argumenteret for, at man måske bare skal have sat j i ene ind, fordi det kan selvfølgelig ikke nogen mening at lægge noget til en sum her. Og ja, igen, den har jeg set før. Den kom faktisk allerede i uge 1, tror jeg det var. Og så får vi så jamen, det her udtryk, som jeg også har set før. Og det giver, der skal være et, jeg tror faktisk der skal være et plus der. Men uanset hvad, om det er et plus 1 eller om det er minus 1, det gør ikke den store forskel, for når vi ganger den her parentes ud, så får vi et i anden led, som så spiser det hele, fordi ligesom det er det, der dominerer den her vores theta-notation. Og så får vi en i anden. Der er en, der spørger, om det er i vores rekursion, og der siger, jamen i princippet, så om vi skriver C af n minus 1 her, og skal vi se, så
når det er, at vi skal indsætte, så skal vi lave hvad? Godt, det har man godt skrive, hvad? 2 sekunder. Altså egentlig, jeg regner ikke med, det vil gøre den store, eller det burde ikke gøre den store forskel, fordi så har du bare en minus 1 her, og det vil sige, i stedet for vil vi så kunne skrive k, altså bare en minus k i stedet for en plus 1, og så får vi så en minus 1 heroppe i toppen. Men det bliver summer så meget, bliver det stadig den samme sum. Vi skal se her. Jeg vil mene, at det ikke skal være en minus 1, fordi du skal lave op til en swap. Fordi du har, nu kigger du så på hele længden af dit array. Altså når du tager det, du skal til at indsætte det sidste element, så har du så ligesom hele længden af det, du skal arbejde med, når du skal til at bytte rundt. Ja. Men igen, jeg mener, det nok skal være et, kan jeg lige gøre her, der skal være et plus der i stedet for. Og hvis der havde været en minus 1, så burde der nok have været et minus 1. Men igen, det gør ikke den store forskel her. Fordi vi har stadig det her, hvor vi har n, og så har vi gange n, og så igen enten plus 1, minus 1 eller andet. Men når vi udvider det, så får vi stadig, at det tager n i anden tid. Og så selvfølgelig, det var også det, som I blev lovet, da det var, I blev gennemgik den her insertion sort under i de her review. Så, yes. Nå, jeg tænker, jeg vil fortsætte igen. Og tage til næste, hvad med annotate her. Til det her run by hand, hvor der er, at vi skal se, hvad sker der så, hvis der er i stedet for, eller vi vil gerne finde ud af, hvornår det er, vi skal begynde at swappe ved hjælp af en binær søgning. Og hvordan kan vi så gøre det? Så i stedet for, at vi bare sætter j lige i, så kan vi så i stedet bruge en binær søgning til at finde det første element, som er mindre end a. Selvfølgelig den binær søgning, den specifikke binær søgning, som I er blevet præsenteret for i slidesen, siger hvis bare er det her element, der er true false, men i princippet kunne I så returnere det indeks, som I nu var ved, i stedet for. Og selvfølgelig er det vigtigt, at I kun kan lave binær søgning på det sorterede område. Og så når I ligesom finder det indeks, jamen, så kan I så i stedet for bruge det til så at kigge, hvornår så swap nedad. Og hvilken effekt har det så? Og selvfølgelig, om det virker, naturligvis. Fordi igen, i stedet for bare, det eneste ændring vi laver her, det er i stedet for at sætte j lige i, så sætter vi så bare j lige det indeks, som nu igen, hvor det er det interessant at kigge på, og det betyder så for eksempel, at vi har snit her array, og vi skal til at indsætte 26, så i stedet for først at tjekke 59, så 41, og så 31, for at finde ud af ligesom, at jamen, vi skal bare helt herned. Jamen, så kunne vi så kigge på det her, og sige, jamen, så kigger vi så på 41, fordi det er så midten af det her sorterede array, og så ved vi, okay, det er mindre end det, 31, og så kan vi se, jamen nu er vi helt nede i bunden, fint, så skal det bare til at stå i her i starten. Naturligvis, nu har vi kun skiftet et enkelt element, men man kan godt forestille sig, at på en større liste, så vil gevinsten naturligvis være endnu større. Yes. Hvilken effekt har det så på køretiden-algoritmen? Jamen, det her led herinde, det tager stadig op til lineær tid at indsætte, eller at swappe rundt, fordi du kan jo risikere, at du er uheldig, at det er, at du ligesom skal swappe n gange nedad. Og den her første, den yderlykke, den kører igen, også igennem alle n elementer, og det vil sige, at der desværre ikke er nogen teoretisk ændring. Men i praksis er det dog muligt, at man kan se en forbedring, fordi du trods alt ikke du kan undgå at undersøge nogle elementer undervejs. Så igen, teoretisk set, ingen ændring, stadig end i anden.
Men i praksis kan det være, at det er en lille smule bedre end den bare den, hvad skal man kalde det, umiddelbare løsning. Yes. Så tror jeg, det var helt færdigt med opgave 1. Så vil jeg begynde på opgave 2. Medmindre der lige er nogle umiddelbare spørgsmål. Giv det 2 sekunder, så folk kan skrive færdigt. Det ser ikke umiddelbart ud. Så er det. Ja. Jeg vil fortsætte videre. Man kan ikke se løsningerne, og det vi skal kigge på, det er duplicates og close neighbors. Nej, jeg optager faktisk det her nu. Der skal vi okay, det er ret smart. Finde ud af, hvorvidt der er en duplicate i et eller andet array af nogle forskellige tal. Og den algoritme, vi skal komme op med, den må køre i op til n i anden tid. Og det vi simpelthen kan gøre, er selvfølgelig det her array har længde n. Og det vi selvfølgelig skal gøre, vi kan ligesom sige fastlås et eller andet element her i vores A, i vores array. Og så kan vi så bare undersøge, om de andre elementer er lige. Men jeg tænker også, når han er færdig med det her, så har man ikke så meget tid, inden det næste starter at gennemgå. Så ja, for at vise. Så for eksempel, hvis vi nu har valgt det allerførste element i vores array, så tester vi så, jamen, hvad med vores andre array. Så det vil sige, hvad den her passer den. Opgaverne, de er sådan lidt kringlet beskrevet nogle gange. Og så fremdeles. Så kan vi sidde og teste igen. Virkelig, jeg synes det er meget svært at finde sådan en arbejdsform i det her kursus. Ja. Og jamen, når vi gør det her, og de gider jo ikke ved, vi har de vil kun have, at man ser streams, hvis man har problemer. Elementer i A, jamen, så har vi skal fastlåse en gang. Men jeg synes heller ikke, de beskriver det så godt. Altså, vi kan godt bare gå videre med opgaverne. Så der, når vi skal undersøge de andre elementer, jamen, det tager så selvfølgelig også for jeg synes ikke lige nu, jeg får så meget ud af. Det er så det vigtige. Fordi det er, at det er det her på Zoom. Per elementer, som skal undersøge men jeg har det også sådan, elementer. Det vil sige, det er noget, der tager n-tid. Så jeg vil gerne se dem alligevel, så. Og ja, jeg har det på samme måde. Så, hvad hedder det? Skal vi så gøre det her igen for de andre, og så får vi n i anden. Der er sådan en, der fint påpeger, at du kan skippe de indeks, der allerede er blevet selected. Det vil så sige, for eksempel, at hvis vi nu skal til at fastlåse det her element, så er der ikke nogen grund til at tjekke alle dem, der er før den. Men det kan selvfølgelig også rigtig god mening, fordi den er ligesom blevet tjekket undervejs af de andre her. Den har selvfølgelig tjekket, den her har undersøgt, den har undersøgt. Så den er ligesom blevet tjekket af det før. Men den skal selvfølgelig stadig tjekke resten her. Det er fuldstændig rigtigt, det kan man faktisk gøre. Men det vil vise sig, at den her faktisk også, der kommer du ud i en, det er også en geometrisk sum, men der får du også stadig det her led, hvor du får n gange, hvad er det så, n plus 1 halve. Det kommer til at dukke op igen, så du vil helt klart opnå en bedre køretid ved at gøre det, men du vil stadig ende ud med en teoretisk køretid på n i n. Det kan selvfølgelig igen, konstant er nok, altså den her usynlige konstant, som vi nu har stående foran, vil nok helt klart være bedre end den her fuldstændig naive metode, men den er stadig ind i enden. Yes. Så du skal vi til at finde en lidt smartere løsning. Den, og skib indeks, der er blevet undersøgt, det er selvfølgelig en klar måde at gøre den her bedre på, men det man nu kunne gøre, for at følge deres hen, som siger, at vi nu skal tage og sortere vores array. Og det er måske også lidt det hint, du kan se køretiden, den minder meget om merge sorts køretid. Så hvis vi nu tager og sorterer først, så kan vi så se her, at yes, bum, at når vi har sorteret af, så vores duplicates, så er selvfølgelig dem, der er helt ens, fordi jamen, de ligger selvfølgelig lige ved siden af hinanden i arrayet. Så det vil så sige, så kan vi bare gå igennem arrayet en enkelt gang, og så undersøge, om A og I
er lige med A minus 1. Det vil sige, selvfølgelig kan vi ikke gøre det her for det første element, for der er ikke nogen her. Men lad os sige her. Herfra, for eksempel til at du er lige med den her? Nej. Er du så lige med den her? Nej. Er du lige med den her? Nej. Er du lige med den her? Bingo. Og så kan vi så svare ja. Og så er vi færdige. Og hvor lang tid tager det her så? Jamen, når vi skal sortere af, det tager en login tid, når det er, vi bruger merge sort. Og så skal vi så bagefter gå igennem vores array. Og det tager selvfølgelig bare lineær tid, for det er en langt. Og så kan vi bare svare ja, så snart der vi finder nogen, der er ens. Og i og med, at det her ikke er den her gennemgang, vi har gjort, ligesom, vi skal ikke hverken sortere flere gange, eller gå igennem flere gange, jamen så kan vi bare tage, og så skal de bare lægge sammen, for ligesom, først gør vi det her, og så efterfulgt af det her, så gør vi noget andet. Det vil sige, så får vi n log n plus n, men når det er, at vi kigger på de her led, jamen så kan vi se, at det led, der står her n ganget med log n, kommer naturligvis til at blive større end bare n. Det vil sige, det er det, der kommer til at dominere. Det vil sige, at vores køretid er bare n log n. Så er vi done. Og det er sådan, vi kan finde ud af, om der er naboer i n log n tid, i stedet for n i. Og sådan er det, at vi kører videre til opgave 2-3. Medmindre der er umiddelbare spørgsmål. Tror jeg ikke. Fedt. Så vil jeg fortsætte videre. Og den her minder meget om den sidste opgave. Fordi det vi skal finde ud af, det er om der er en forskel i værdien på to forskellige steder i vores A, som giver den mindste værdi. Selvfølgelig hvis der er duplicate, så vil værdien naturligvis være 0. Og vi har sådan noget n log n tid, så det kunne naturligvis også pege lidt på, at vi gerne må, det betyder, at vi gerne kan, eller vi godt må sortere vores array, for det er ligesom vores køretid. Nu har jeg lige taget lidt andet array, for eksempel. Så det vi kan gøre, det er, at vi kan tage og sortere det her array, og vi vil gerne have et andet navn. Vi vil gerne huske, det er lidt vigtigt, for det kommer lige en hale senere, og kalde det her A-mærke. Så det vil sige, nu har vi vores standard array, vores original array og vores sorterede array. Så vil vi så gå igennem vores A-mærke, og så ligesom beregne den her forskel, og så finde de to tal, vores A og B, de vil naturligvis ligge lige efter hinanden i vores A-mærke, som ligesom minimerer den her forskel. Og i det her tilfælde, der er det 1 og 3, så skal vi sige for eksempel A er 1 og B er 3. Men, og det er så ligesom her udfordringen i det her problem kommer. Vi skal kunne sige, de pladser I og J, som de her to tal har stået på i vores originale array. Okay, nu har jeg ikke ved at spoile lidt, hvad man eventuelt kan gøre. Jeg fortsætter. Så vi skal ligesom huske de originale indices, som 1 og 3 nu var. Og en måde, man kan løse det her på, det er bare at søge efter dem ved hjælp af en lineær søgning i vores originale array. Det vil så sige vores A, det giver så vores I, og vores J giver B. Det vil så sige, at ved nu tror jeg faktisk bytte rundt på dem. Ja, det har jeg. Nå. Essensen er, vores så kan vi ligesom få vores originale værdier ved hjælp af en lineær søgning, fordi det kan vi bare gøre på et usorteret array, og så kan vi så se det, og så kan vi så returnere det her par. Og som Christian også påpeger, så er det ikke nødvendigvis den mest effektiv metode, men jeg vil lige vise, at det faktisk stadig overholder det her. Og så hvis I har tid og lyst, så kan vi altid gennemgå det her bagefter med andre metoder at løse det her på. Men det her er ligesom en ret naturlig løsning, som ikke kræver noget mere hul om umiddelbart.
Så hvor lang tid tager det her så? Nu har jeg jo lovet jer, at det overholder det. Så selvfølgelig, ligesom før, jamen sortering, det tager en login. Og når vi så skal gå igennem og beregne vores nye array, hvis vores, så hvis vi så gennemgår det her array, så kan vi så se, at der er forskel så 1 og 3, der er den bedste. Det tager igen lineær tid, for det er bare at køre igennem en enkelt gang, finde ud af det. Så skal vi lave 2 lineære søgninger. Det er bare 2n, og en returnering og returnerende værdi, det er bare konstant tid. Og der kan vi så se, at jamen igen, her, der er stadig den her n log n, som kommer til at dominere helt klart. Det her det er bare n. Jamen når vi kigger væk fra konstanter, så er det jo også bare n, og det er selvfølgelig bare en konstant, så det kan vi også bare smide væk. Det vil sige, at vores køretid stadig er n log n. Der er sådan en, der spørger. Hvis der vi ændrer vores array til at sige, at vi har 3, så vi ændrer vores, et-tal, når vi indsætter. Yes, okay, så selvfølgelig. Yes, igen, som sagt, jeg kan sige, at jeg har byttet rundt i den, og her er de her 2 skal være byttet rundt. Og naturligvis, så de her 2 skal lige byttes rundt, fordi I kan se her, at J, nej, det passer vel egentlig meget godt. Sorry, det er mig, der forgiver mig selv. Og forhåbentlig ikke jer. Så der hvor A er 1, jamen det er også der på plads I. Så selvfølgelig skal man huske at have i mente, at når man laver den her lineære søgning, så går det selvfølgelig ikke at indsætte, så skal du selvfølgelig finde et indeks, som du ikke allerede har valgt. Så der er en, der spørger her, når det er, vi burde resonere 3 og 4. Ja, så burde vi i stedet, fordi så har vi jo så det vi gør, det er, at vi indsætter et tretal her. Så der er ligesom et tretal her. Her, ja, så burde vi så resonere 0 og 0, 1, 2, 3, 4. Yes, så resonerer 0 og 4. Fordi så er 1 ikke det bedste længere. Fordi så havde vi, når vi havde sorteret det herover, så har vi vores tretal her. Christian, nej, desværre, de her slides er ikke tilgængelige. Fordi vi begge giver os, vi vil hellere have, I kommer og giver fat i os, hvis I gerne vil have nogle spørgsmål til nogle opgaver, så vil jeg hellere sidde og snakke om det. Så er der en, der spørger om, hvordan man sikrer sig, at hvis nu vi havde 3 og 3, det var nu lidt tidligt slettet det her ud, når vi så laver den her lineære søgning, at vi så ikke bare finder 3 og 3 igen. Og der kunne man eventuelt sige, at man fortsætter sin lineære søgning, så man laver en lineær søgning og leder enten efter den her, eller en anden, og så fortsætter man videre derfra, indtil man så finder den anden. Vil være en mulighed. Naturligvis. Det er også lidt selvfølgelig et specielt tilfælde, så på den måde kan man også eventuelt have en speciel håndtering til det, men det vil være en mulighed, ligesom i stedet for at lave 2 lineære søgninger, selvfølgelig, så laver du en samlet. Det vil også selvfølgelig også gøre det her til bare at tage n tid. Men igen, det har ikke den store indflydelse på køretid af det her. Yes. Præcis. Nå, nu skal vi til at skrive lidt kode, tror jeg. For nu kommer vi vist til 3'er. Yes, selvfølgelig. Nu kan jeg lige vente med, inden jeg går i gang med at skrive kode. Yes. I øvrigt, I snakkede om, vi har lige nævnt, at det her, igen, den her lineære søgning ikke nødvendigvis er den mest effektive. Det kan vi komme lidt an på tiden. Har jeg faktisk forberedt lidt til, at jeg kan vise andre måder, man kan have løst det her på. Men nu må vi lige se, hvad tiden tillader. Så nu skal det den her Stones opgave, hvor vi har en, der hedder Josefine. Og hun kan bære W kilo sten. Og
Vi får så givet en hel masse vægte, givet n forskellige vægte. Faktisk ikke nødvendigvis forskellige, sorry. Vi får givet n vægte, og vi vil gerne så svare, ligesom hvor mange sten vi har med. Så vi kan bare lige få opsummere. Vi får en eller anden liste eller array med n vægte, og så den vægt w, som Josefine kan bære. Og det vi så skal svare med, jamen det er så de maksimale sten, som Josefine kan bære. Helt klart. Og naturligvis, det er selvfølgelig vigtigt at huske, vi behøver ikke at komme så tæt på den vægt, som hun nu kan, eller jeg ved ikke, det er ikke fordi der er nogen sten, der er federe at samle op end andre, det er bare antal sten, som vi er interesseret i. Så hvordan kan vi så prøve at takle det her? Det vi så kan gøre, det er at vi kan sige, jamen vores strategi, jamen Josefine, hun kan jo tage sten, indtil der hun ikke kan bære flere. Eller naturligvis så ikke nogen sten tilbage. Det skal jeg huske at holde øje med. Men hvordan kan vi så tage dem intelligent? Fordi naturligvis kunne vi bare prøve os frem og sige, jamen hvis vi nu tager den her sten, den her sten, så kan vi godt, og hvis vi tager den over, så går vi over, hvis vi nu havde jeg troede det var et andet problem. Så kunne det være, at vi kunne tage den andre. Jeg troede det var sådan her. Men måske var der lidt anden måde at gøre det lidt smartere på. Det vi kunne gøre, det var at vi kunne tage og sortere sten. Synes det var at vi tager og starter med de mindste først. Fordi igen, vi er kun interesseret i antallet, og det vil sige, at hvis vi bliver ved med at tage jeg tror, jeg har lavet den rigtige, så vil vi naturligvis kunne håndtere det der code input. De fleste antal sten med. Yes. Du er også i Python, ikke? Så det er præcis. Altså, det fungerede for mig, når jeg og så jeg skriver et input ad gangen, men så når jeg skriver en linje ad gangen, så kan jeg ikke få det til at virke. Kan man lave? Altså sådan flertal med mellemrum. Det har jeg i hvert fald styr på. Det må være den her. Det må du meget gerne vise mig. Yes. Okay, eller har han det her? Jeg kan se, jeg har mellemrum den der til, det kommer til. Nå, han skriver noget andet. Så der er tanken. Igen, jeg vil umiddelbart starte her i Java. Og så kan vi eventuelt tage, om jeg kan zoome lidt ind, ved du at det kan der helt godt. Der er sådan en fint zoom-glas, virker det? Fedt mand. Bingo. Jeg håber, I kan se den. Er det til at se? Fedt. Godt. Yes, jamen, og igen. Det her det er det fede ved, ligesom algoritmik, at hvis du har en eller anden generel tankegang, så er det fuldstændig irrelevant, hvilket sprog det er, du skriver i. Så de her kommentarer, jeg har skrevet ind her, så ligesom de ting, vi skal igennem at gøre, for at vi kan løse opgaven, jamen det overfører 100% til det, når vi skal lave det i Python. Selvfølgelig så forskel der, når vi skal læse vores værdier ind. Det er selvfølgelig lidt specifikt til Java, og igen også lidt specifikt til Python, hvordan vi gør det. Når vi skal sortere dem, og det ved jeg ikke om I er opmærksom på, det vil jeg fortælle jer nu. I behøver ikke at implementere jeres egen sorteringsalgoritme. I må gerne bruge en prædefineret en. Så hvis der er nogen af jer, der har gjort det, så vil jeg sige, det er godt klaret, men det er ikke noget nødvendigvis forventer jeg at gøre. Og Java, det er selvfølgelig, så kan man bare bruge den her, der hedder array sort. Og så på det array, det er jo selvfølgelig skal lige give enig, vores vægtene på vores sten hedder stones. Og selvfølgelig har vi også en af vores W heroppe, som vi også har læst ind. Yes. Så skal vi også huske det vi har, hvilken sten vi nu er kommet til, og også hvor meget vægt vi løfter. Det vil sige når vi starter, så har vi 0 i sten vi har, og vi har kommet til 0 sten. Så har vi ikke ligesom samlet nogen sten op endnu. Så skal vi samle vores sten op, indtil der at vores vægt limit er nået. Som så er givet her ved WA. Jamen, den her, så selvfølgelig, vi kan enten tage den ind til den nået, eller at der er vi nået til slut. Og selvfølgelig antallet af sten, det er det første check vi laver, som jeg ikke kan huske.
det var, at jamen, vi tager sten, indtil der i hvert fald ikke er flere tilbage. Og vi skal også huske, at hvis vi gerne vil tage en sten, så skal vi også ligesom kunne bære det. Det vil så sige, at det vi nu bærer nu, og så plus det antal sten, vi nu bærer, det vil sige, at det her det er den næste sten, vi skal til at samle op, skal være mindre end eller lige med den totale vægt, vi kan bære. Det er ligesom kriteriet for det, at vi må samle den her sten op nu. Og hvad skal vi så gøre? Jamen, så skal vi selvfølgelig huske, at vi nu bærer den her sten. Det vil sige, at vi lægger vores stones i til. Og vi skal også lige huske, at nu vi skal videre til den næste sten. Yes, og til sidst, så skal vi så printe, hvor mange sten vi har. Jamen, det må så bare være det antal sten, vi nu har samlet op. Det svarer til i. Det vil sige, hvis der vi ikke har, og sådan printer vi Java. Okay, fint. Nu har han gennemgået det hele. Ja.